Gud, der velkommen til alle sammen. Jeg ved ikke lige, hvad der har været før. Jeg tror en montage, men så vil vi gå den her transition fra musik til mig, der snakker. Ja, vi er bare til træning. Klokken den er snart 9. Så det er noget tidligere, end jeg plejer. Jeg ved godt, det er rigtigt. Det er ikke tidligt for de fleste. Men når man selv kan bestemme, når man står op, og selv bestemmer, når man arbejder, som hænger meget sammen, så plejer jeg ikke at stoppe på det tidspunkt. Men det er mest alt, fordi jeg kommer til at gå for sent i seng. Men fuck it. Vi har en kaffe. Vi har døren lidt over til der, hvor vi træner til. Lidt trampolinpark. Og så skal jeg også lige have en monster til træning. Vi sidder den her bandit. Sidst jeg købte en kaffe. Det var fra Mac'en, der ligger lige hernede af. Og af en eller anden grund, som jeg er super dårlig til varmvæske, så valgte jeg bare at tage en stor tog. Lige i sekund, jeg gik ud, fordi jeg havde lyst til at tage kaffe. Og endte så med at brænde hele min mund. Så det var super dumt. Det var den her kaffe. Den er dejligt tempereret. Vi skal da træne overkort. Det er starten på uge 4 i den her fase, anden fase mod. Ja, det der skulle have været DFNA-konkurrence, men som jeg snakker om i den sidste video, som var lidt aller en off-season-agtig video, som blev aflyst. Men det kan I høre med, hvis I ikke har set den video, så det gider jeg ikke snakke mere om nu. Så nu skal vi lige derind og skubbe noget jern. Ses derinde. Velkommen til. Jeg har lige en masse ting nu, så det bliver lidt akavet. Jeg har også glemt, hvor fucking tungt det er at holde et normalt kamera kontra et fucking GoPro. Også jeg er nødt til at holde mit hånd lidt smule stille, for der er ikke noget. Der er ikke så god i hvert fald stabilization i det her. Så, men ja, det her det er, hvor vi træner. Trampoliner. Så er der flere trampoliner. Ordentligt. Kæmpe stort. Vi er altså ikke herude i midten af det hele. Vi er hernede af, nede i det lille, eller store vil jeg kalde det, rum hernede, hvis man kan kalde det det. Og der har vi vores lille setup hernede. Så har vi udstyr her. Og det er, at vi har en måtte. Vi har alle vores sko, fucking bælter, straps, wrist straps, hele skidtet. Og så har vi vores, ja, må man sige, reelle træningssetup her. Vi har fået, eller vi har fundet to måtter, som vi bruger, så vi ikke, wow, glider rundt. Vi har en stang. Jeg fik højere hovedet det her helt lige. Hold da kæft, mand. Vi har squatrack, vi har stang, vi har, hvad jeg husker, er 190 kg skiver. Og så har vi de to banditter her. 2 gange 27,5 kg håndvægte. Og så er bare min stativstøl, eller min brors stativ faktisk, stående herovre. Men det meste er altså ikke behøver at slæbe det frem og tilbage hele tiden, for det kan godt være lidt irriterende, specielt når det kan være i min lille rygsæk. Så nu stiller jeg lige min kaffe ned. Så er der mere engang. Og så kan jeg lige se vores nu næsten tomme monsterkøleskab, men det var fyldt på et tidspunkt. Det kan være, at jeg lige smed billeder på der. Rampen, det er ikke. Så jeg kan se, hvordan det ser ud i starten. Jeg har en hel ramme stående hjemme hos mig nu, som vi lige skal smide i. Men det ser godt nok lidt tomt ud nu. Og kun gule tilbage. Men ja, sådan ser det ud nu. Sådan ser det ikke ud altid. Men ja, nu tror jeg, vi går i gang med at varme lidt smule op. Måske snakke lidt over træning. Det kan også være, at det bare bliver træning med noget kommentar over. I don't know. Det må vi finde ud af. Nogle skal undre over, at jeg er her alene. Og det er fordi, at Anton ikke havde mulighed for at træne på det her tidspunkt, så er vi nødt til at tage ud alene. Det er simpelthen lang tid siden, jeg trænede alene. Jeg trænede de sidste 10 minutter, 15 minutter alene for nogle dage siden, tror jeg, i fredags. Det er mandag nu. Det er sgu mærkeligt. Jeg har altid været en person, der har trænet alene. Også man kan sige, når fitnesscentrene har været åbne. Jeg har aldrig været super stor fan af at træne med andre. Mest af alt fordi jeg får dårligere træninger, og det er ikke grund af dem, jeg træner med skyld, men det er helt min egen. Jeg kan godt lide at snakke, jeg kan godt lide at hygge mig. Problemet er bare, hvis jeg så samtidig gerne vil have en god træning, så ligger de ikke. De går ikke hånd i hånd. Kan I se det? De går ikke hånd i hånd. Så når man snakker meget og hygger så meget, så får man ofte ikke en lige så hård træning i hvert fald. Det kan godt være en god træning, når man kigger udefra, men den er nok ikke lige så effektiv, som den kunne have været.
Og det er som sagt mest alt min egen skyld, så derfor vælger jeg stort set altid at træne alene. Det var super hyggeligt og super fedt at træne med Anton her under corona. Nu føles det lidt så mærkeligt, som det gjorde at træne sammen med nogen hele tiden. At træne alene, fordi det er så lang tid siden. Så jeg tror lige så meget, som jeg skulle vende mig til det, skal jeg vende mig til at træne alene, når Thunder engang åbner igen. Again! Når det åbner. Ingen fucking idé. Det er den 1. juni i dag. Haha, glædelig sommertid. Så nej, altså sommer. Ah, fuck no. Det begynder at blive lidt varmere, så det virker også lidt som sommer. Det er lidt lækkert. Men på grund af alt det her corona noget, har det ikke lige frem følt som sommer, fordi alt har været lukket. Så ja, yeah. Sådan er det. Jeg går i gang med opvarmning nu. Jeg har snakket alt for meget, jeg skal egentlig bare i gang. Ikke fordi jeg er travlt, men jeg skal nå noget om nogle temaer, som jeg gerne skulle være formentlig, eller forhåbentlig, bare lidt i god tid med, så jeg ikke skal stresse over hjemme. Så. Den gik rigtig fint, synes jeg. Jeg fik 4 sæt af 5 med 102,5. Sidste uge fik jeg 3 sæt af 6 og 1 sæt af 500. Så synes jeg egentlig er meget fint. Lidt ligesom jeg snakkede om i min off-season video, ligesom jeg snakkede om lige udenfor. så er det som om, at min bænk kører helt af helvede til lige nu. Og jeg ved ikke, om det har noget med mine leverages at gøre, at jeg er kommet lidt ned i fedtprocent. Det har det selvfølgelig med at gøre. Men jeg tror lidt, det har noget med min leverage at gøre. For det samme skete sidst jeg cuttede. Derfor, det må være et år siden eller sådan noget. Lige under et, eller lidt over et år siden. Der gik min bænk også dårligt, men min squat gik godt. Og det samme sker nu. Så jeg ved ikke, om det har noget med, at min leverage bliver bedre til at squat, når jeg kommer ned i fedtprocent. Så bliver min bænk højere, eller bænk bedre, når jeg kommer lidt højere på fedtprocent. For det er sjovt nok omvendt, når jeg kommer op i fedtprocent, så begynder min squat ikke at være så god. og det er sådan, der er måske nogen, der tænker, it's just a coincidence og sådan noget. Men det er sjovt, at det sker hver gang. Vitterligt, de begynder bare stille og roligt, så min fedtprocent op, så begynder det at skifte. På min bænk begynder at gå godt, og min squat begynder at gå dårligere og dårligere. Og jeg kan time det. De begynder at se lige pludselig rammer hinanden, så går de begge to semi, og så begynder den ene bare at køre fra den anden. Så. Nu er det ved til nogle Bentley Rose, som også har kørt. Ja, det er lækkert. I den her fase, så det er jeg godt tilfreds med, så træning er rigtig fint indtil videre, så tænker jeg bare, at vi skal fortsætte. Wow.
Så vi er færdige med en faktisk ret fin træning og en lille posing sesh. Om det kommer med i denne video eller op som sin egen, det ved jeg ikke helt, skal vi finde ud af. Men nu skal vi hjem, for jeg har faktisk lidt travlt. Jeg har cuttet den en lille smule kort, så vi skal være skønne hjem, have noget med og afsted igen. Så er vi hjemme nu, og jeg er lige kommet i gang med noget mad. Det bliver ris og kylling, som altid min bedre marker på. Så det er det, jeg spiser mindst 2 gange op til 4 gange om dagen lige pt, fordi det er nemt, billigt, har fine makroer, og så mætter det sådan ret fint, i hvert fald i forhold til de makroer, jeg har på lige nu, er det ikke noget problem med sult. Så det er det, vi gør med lige nu. Jeg skal lige have bad, jeg skal lige få noget outfit. Jeg har ikke vasket i næsten en uge, så jeg har ikke så meget tilbage. I hvert fald, ja, der ikke er sådan noget vinteragtigt tøj, så jeg mangler lidt nogle shorts. Og så skal vi videre til Norse Crossfit ude på Nordhavn. Og så skal jeg have drejklienten, som jeg skal bruge det på tysk. Så bliver det super fedt. De har åbnet for noget open gym udendørs. Der er også 2 container. Hvis I følger Morten, har I måske set ham og Daniel for eksempel have nogle klienter ude i. Det hedder det både udenfor og inde i containerne. Så det er der, vi også skal. Så superspil. Dejligt at være tilbage. Vejret er meget fucking skønt. Jeg håber ikke, det var... I får lige lov til at se. Det er bare så, det ikke var helt vildt. Overexposed. Ja, det bliver jeg for lige nu. Jeg har med mindre travlt, end jeg regnede med, hvilket jeg meget rart havde taget en hel time. Tja, jeg er en rambler bare, så nu vil jeg bare lille kameraet ned og gøre mig klar, så ses vi. Nå, ses. With my niggas, we can win. I don't give a fuck where I am, I fuck your villa. No, you can't hang, boy, you play, you vanilla. You fuck the 1% of crackers, man.